Hvem er den der fra? Den her, den er fra folket. Prøv at pakke den op. Det skal jeg nok selv bestemme. Nej! Hvorfor siger I nej? I har jo ikke set det. Nej, men ham er da pænt. Næh! Hvad skal det her forestille? Det er jo dem, der skal se. Må I være fri? Sådan ser jeg overhovedet ikke ud. Thank you.
Og i dagens anledning vil jeg gerne have lov til at invitere jer alle sammen til en gala-koncert på slottet.